Der var engang nogle rigtig søde ved prinsesseslottet. Og de to blev lidt uvenner, men de blev venner igen. Og så mødte de hinanden ved et træ. Og så gik prinsessen hen til sit slot, og så gik han væk. Og så kom hun her, og så ønskede hun sit ønske. Ønsk. Og de blev gode venner. Og så mødte de hinanden igen næste gang. Og så kom Emilie og sagde noget til dem i ønsket. Du skal være så sød med den ridder. Okay, I skal ikke blive uvenner igen. Så stod hun. Så forsvandt Emilie, så kom ønskefilmen igen. Ønsk. Så blev han mindre. Og så ønskede det hele år. Så kom han væk. Og så kom ønskefilmen væk. Og hun kom flyvende ønsk. Og så var den over.